Hej og velkommen til Pink Panda. Hej og velkommen til Pink Panda. Ja, så er vi her igen, og vi har fået sådan noget, Vi har opfundet noget nyt. Ja, vi synes det var ved at blive lidt for kedeligt, så Vi har jo kun, hvad var det nu vi havde? Hvad havde vi? Nej, vi har jo det med top hitset. Jeg taler skide højt. Det med de tre top hits. Ja, og det var jo, som vi også sagde, sidste. Nej, det var stadig den her. Ja, Men vi finder en ny til næste gang. Og den er faktisk kommet i tid igen til rigtig tid. Det er faktisk rigtig godt med ja, og vi har fundet på sådan noget med, at der kommer en taske ind. Og den henter jeg lige. Så kan du lige forklare, hvad det overhovedet går ud på, eller handler om. Det er sådan en taske, der bliver sendt. Det er sådan en taske, der bliver sendt ind. Det er sådan en taske, der bliver sendt ind fra nogle af vores store seere selvfølgelig. Og dengang så kigger vi, hvad der er i. Vi skal lige læse, hvem det er fra. Det er Sørme fra Signe Musman. Signe Musman fra 100. Nej, vent lige. Jeg skal lige se, det er Hello Kitty. Hvor gammel er hun? Hun er cirka 50 år. Hun er også ved at være en gammel skid, sin Signe Musman, synes jeg. Ej, lad os lige se, hvad der er her på. Der er lige en tiger her. Der er også nogle rigtig legemønter. Det er lille parfume. Tak for det. Og hvad er det? Der er nogle armbånd. Skal jeg lige... Hvad er det her, Signe Musman? Den synes vi ikke er så pæn, når jeg synes, den ligner, den er gul. Det synes vi altså ikke er så pæn. Det er en gul banan. Det vil jo godt til vores fjender. Den kan vi altså ikke så godt lide, Signe, men hvis du kunne lave den pink, så ville vi være rigtig glade. Ja. Jeg så, der var en anden ting også. Det er den her, en blyant. Den er sådan lidt bedre, men Signe, den er ikke helt god. Der er lidt rød på, men det er jo ikke rigtig rød, vi kan lide, vel? Nej, vi kan bedre lide Spider-Man. Er det ikke det, der står? Jo, det tror jeg. Spider-Man 2 TM eller sådan noget. Nå, men du har også sendt sådan en lille taske herind til os. Der er nogle små, men der lyder det sådan. Ja, det tror jeg også. Spændende. Så er der et stik her, så kan man jo lige... Der er vist en slags Rudimutti. Sådan en lille brudsen. Kender I sådan nogle mutier? De er faktisk helt vildt seje, men... Du har holdt bare en min. Det er vores Pink Pandas fan. Så råb lidt ligesom. Pink Panda. Pink Panda. Pink Panda. Pink Panda. Så den taske for i dag. Og så er mig og Lærke opfundet... Skal vi glemme det listikken? Og så kan jeg bare tage den i hovedet. Så mig og Lærke, vi har opfundet noget nyt. Det hedder... hvad er det? Den grimme hat. Det er den her. Ja, det bliver så denne her gang. Det lyder lidt mærkeligt, at vi har opfundet Pink Panda. Fordi vi begge to ikke sådan nogle totalt lyserøde fan. Nej, ikke sådan noget med... Så ikke som sådan en her. Jeg kan lige prøve at vise den her. Noget blomster. Nej, så det synes vi gul banan fan. Vi godt kan lide lyserød. Så og mig og Lærke, vi vil stå sten, saks, papir om en der har fået 3. Den der får 3 skal ikke have den på. Den der taber skal den på. Ja. Og så det prøver vi. Vi gør det på nu. 1, 2, 3. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Prøv lige at se, hvor mange fingre jeg lige fik også. Og prøv lige at se, hvor mange Natasha fik. Så nej, det sagde vi i første video, ikke? Så Natasha, jeg skal... Nej, skal vi... nu kan ikke rigtig se det. Sådan her, måske. Jeg kan se det. Så jeg er lidt mere glad, hvor Natasha, vi optager faktisk nu. Det er ligesom Ramasjang live. Så er det ikke Ramasjang. Så er det... Der sprang lige en mutti. Nå, men... Det er nemlig Pink Panda. Vi ses næste gang. Hej. Nu skal det her lort af.